skal have en interview med dig, vi. Jeg tror, det er shit om morgenhår. Ja, men det er jo... Selvom morgenhår, du vil gerne have det til at se dårligt ud. Jeg vil gerne ligne på en bølle. Er du kampklar? Overhovedet ikke. Hvad? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke? Nej. Er du træt? Pisse træt. Har du sovet? Jeg sov til klokken... Ja, okay. Jeg sov til klokken 9:30, og vi først stod klokken 9:30, så jeg bare ligget 2 timer. Okay, så er det godt, du har lidt tid indtil kamp. Vi skal regne med, at det bliver en svær kamp, fordi det er en toer, som er rigtig god. Så det kan være et hold ligesom i kamp 1, Arvika-agtigt. Og vi skal jo huske på, at hvis vi taber, næste kamp vi taber, det er jo vores sidste kamp som hold sammen. Så vi er nødt til at have en god afslutning på vores turnering, inden alle skal på efterskole, og vi skal starte forfra. Ja. Så det bliver en vild kamp med den skal vi simpelthen vinde. Ellers så er vi bare helt ude af... Ellers så vi skal helst i kvartfinalen blandt de 8 bedste. Så vi skal jo vinde den her for at komme i spare. Ja. Så det er en meget vigtig kamp af det. Taber vi ude. Kamp 5. Er det kamp 5? Jeg spørger om det før i dag. Er du klar? Er jeg klar? Nej, det er jeg ikke. Jeg har spist lidt for meget kartoffelmos med kødboller. Det smagte virkelig godt, så jeg kunne simpelthen ikke stå på fristelsen, når jeg tager en portion mere. Det resulterede så i, at jeg fik lidt ondt i maven. Og nu der må jeg nok indrømme, at jeg bliver nok nødt til at se væk. Hvad siger du til det, Steffen? Finder I det? Jamen det er lige okay, at vi skal have spist for meget Okay. Hvis der er andre, der har spist for meget, så er det Jeg starter. Vi starter bare med 1 eller 2 tilbage, men okay, så lader vi få et forspring, og så gør vi der lige med første kamp. Gør vi ligesom 2 This is what it is, live on stage. Yo, Pan, you ready? Yeah. Man, let's lock and load. Yeah. Just blaze. Yeah. No, turn me up. Hey. I think we got one. Yeah. Here we go. Tell me, what do you see when you're looking at me? Whoa, whoa, whoa. On a mission to be what I'm destined to be. Whoa, whoa. Hey, I done been through the pain and the sorrow, the struggle is nothing but love. I'm a soldier, a rider, a ghetto survivor, and all the above. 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 Really, what do you see when you looking at me? See me come up from nothing. See me living my dreams. I done been to the bottom. I done suffered a lot. I deserve to be rich, headed straight to the top. Look how I ride for the block, look how I rap for the hood. I get nothing but love now when I come through the hood. Getting this fortune and fame, money make all of us change. The new Benz is a whole white, call it John McCain. How the hell could you stop me? Why the world would you try? I go on forever, that's just how I'm designed. That's just how I was built. See the look in my eyes, you take all of this from me, and I'm still gonna survive. You get truth from me, but these rappers gon' lie. I'm a part of these streets till the day that I die. I went out of the haters, man, that I finally done made it. Take a look, and you can tell that I'm destined for greatness. Tell me, what do you see when you look at me? On a mission to be what I'm destined to be. Man of the match. Hvordan gik det? Det gik sgu fint. Ja, lidt high fly. Lidt fly. Okay. All the above, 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 all the Kvartfinalen. Det er slutspil. Top. Måske sidste kamp. Måske sidste kamp, jo. Men det er aldrig.
Hvordan har du med at sidde bag i dag? Det er det rette helvede. Og vi skal bolle tasker. Ja, spiller du godt? Ja, nogenlunde. Kald mig! Sort. Det er ikke mit navn! Nå, okay. Hvad hedder du? Hedder du ikke Svend? Svend Hansen. Er det ikke dig? Svend. Hej. Det er jo det, det er pisseirriterende. Ham linjevogteren, han er imod os hele tiden. Han står og flager derovre. Konstant. Og det er forkert kaldt hele tiden. To the rim and after that game we will get into the fourth final. Det spiller godt den der. Victor, Det er næste kamp. Nu er det kamp 6. Ja, det bliver rigtig vildt nu. Vi har smurt vores hænder ekstra meget i harpix, så vi virkelig kan holde fast i bolden. Vi vil ikke bare slamme alle lige i hovedet. Det er nok det, vi går efter. Vi regner ikke, at vi kommer over midten. Jeg tror faktisk bare, enten så laver vi lige ud for midten, eller så skyder vi bare lige når vi er inde på banen. Vi skal ud til passe på gule kort. Og så harpixen, den gør i dag, at vi ikke mister bolden, fordi vi holder meget så godt fast. Vi skal passe på gule kort. Victor får helt til så meget. Sygt nederen. Han var specielt for at få rødt kort. Ja, han har mindst fået 3. Men den her kamp her, hvad betyder det for holdet? Altså... tak. Kommer vi til at vinde den her kamp? Jamen det gør vi altså. Nu har vi fået ekstra harpix, og vi får ingen 2 minutters udvisning af den her gang, så jeg er helt sikker på, at vi vinder. Ellers så forlader vi bare banen og går midt i kampen. Ja da! En gang til på engelsk. Moment of silence for the champions, for those who make going hard a lifestyle. Never wait for nothing, gotta get it right now. I'm in the spotlight when they turn the lights down. Only a champ swing the hardest in the 12th round. I love the fourth quarter, I love the ninth inning, I love game 7. Bring on the competition, cause in my heart can't nobody do it better. Can't slow me down, won't stop me never. I'm so passionate, clay. I'm Tyson in his prime. You know the league with. I'm Barry Bonds with mine. I beat the buzzer, baby. My stroke is hole in one. You see the checkered flag, finish line haircut, and I ain't gotta brag. I let the trophies do it. Around here we the best. Now come and hold me to it. I specialize in everything that can't be done. Ain't no more talk about it. Moment of silence for the champ. Skal de stadig dømme fejl? Nej, der var ikke. Det var fint bedre, det var det. Hvad så, Victor? Kommentar til kampen. Hvad? Kommentar til kampen. Der er ikke så meget at sige. Kommer dårligt fra start, det er det, der gør, vi taber. Hvad er dommerens skyld? På ingen måde er det dommerens skyld. Det er 100% vores egen fejl. Vi kommer alt for dårligt fra start. Victor har gjort et godt stykke arbejde i dag. Giver mig den, og så scorer en masse træer, og så trækker han en masse fejl selv. Det var fantastisk. Rigtig team. Men turen ender jo her. Er det nederen? Meget boring. Mange på jer, still fingers. Fucking man. Lige pludselig så troede det var mig. Jeg tror jeg selv på lytter. Godt komme igen. Bare en læge op. The internet, but you ain't gotta Google me. My name is up in lights, my face is well known. You see a Super Bowl dancing in the end zone. You see us taking shots if I can outstand. Hej, Wolfgang. Er det så? Hvad er du nedtur? Har du nedtur over, at vi tabte? Nedtur, ja. Det er meget sørgeligt. Kamp. Meget tæt kamp, og det er vores sidste kamp, vores sidste turnering, vi er sammen. Så jo, det er der sgu da lidt trist. Meget trist. Ja. Men heldigvis, der er vi til at trøste os. Ja. Og det er vores lækre bil. Ja, den der giver os gejst. Den er vi meget glade for. Det er vores holdmaskot. For 3 timer siden, vi tabte. Hvad gik galt?
starten af Gregarious Quiz, det har jeg sagt før. Jamen, tingene de kørte bare ikke. Vi holdt ikke de aftaler, vi havde lavet på bænken. Det er som om, at lige snart spil, vi gik i gang efter en timeout. Spillede vi vores eget spil, vi tænkte i vores egen hævner, at okay, nu skal jeg nok lave om på det her. Vi tænkte ikke på de aftaler, vi lige havde lavet på bænken. Og så kørte vi vores eget spil for. Så hvad vil være et godt tip til næste kamp, hvis vi skulle møde dem? Næste kamp, hvor vi skal komme ud i en kraftig situation, der vil ligne Danmark. Det ved jeg ikke rigtig, om man kan give et tip til, fordi altså, det der skete her, det var ikke fordi vi spillede sådan dårligt midt i kampen, vi kom bare dårligt fra start. Så et tip til næste kamp kunne måske være, at vi skulle være klar fra start, og måske være lidt mere fokuseret, så hvis i stedet for først at tage timeouten bagefter de 12 point, så tage dem ved de første 6, og så derefter så give spillerne et lille skub i ryggen og fortælle dem, okay, det er sådan her, vi handler det her problem. Ja, mange tak. Skal lige have et lille interview med Mathias. Hvad med dig, Mathias? Hvad gik galt i kampen? Det var alt for godt fra start, eller vi kom for skidt fra start. Ja, de træer. Ja, en lille lort for sat på træer. Så er ikke så meget godt der. Nej, der er ikke så meget godt. Nej. Kom bedre. Ja. Så får vi svært ved at komme tilbage igen. Ja. Så kommer lidt tilbage. Men det var ikke nok. Nej. Ja. Hvad var det, Martin? Ja, det var en god kamp. Ja. Ja, sidste kamp, jeg kommer igen. Tak for interview, Martin. Ja, det gør meget. Yeah. Well, Lord. Yeah.